og velkommen til den her video. Ja, og I tænker nok, hvorfor fanden ved jeg det, hvis nogen af jer har set den her, jeg tror faktisk ikke, at nogen af jer faktisk noget at se videoen, men jeg lavede faktisk før en vlog, hvor jeg havde sagt, at jeg ændrede så kanalnavnet, fordi, ja, jeg ændrede det bare lige okay, så, fordi der er sådan 20 andre, der hedder det, og det er sådan lidt, nej, hvis der er 20 andre, der hedder det, så skal man ikke selv hedde det, og ja, 100%. Jeg var nok den sidste, der fik komme ind med det navn der. Men jeg har ændret det til fra, JJ Gaming, altså John Gaming, til stort H, stort G, og så Gaming jo, HG Gaming, som også står for Hovedgaming, fordi jeg hedder Hovedskov, så ja, det man kan sige sådan, det er her, hvor det centrale gaming er, altså Hovedgaming. Ja, jeg ved ikke, hun har forstået måske. Men jeg ændrer også kanalnavnet, fordi, og ja. Så, det må jeg gerne sige. Så, vi ses. Hej.